Hvad er patentstrik? Det er noget af det, jeg er blevet spurgt rigtig meget om her i den seneste uge i forbindelse med, at jeg er ved at gøre reklame for mit nye online strikkekursus, nemlig mit 14-dages patentstrikkekursus, der foregår i uge 26 og 27 live her i 2019, og efterfølgende så vil det være muligt at købe hele det her kursus, inklusive live-videoerne, altså optagelserne af live-videoerne. Hej, jeg hedder Charlotte K., og jeg har lavet en online strikkeskole. Og herhen over sommeren, der har jeg lavet patentstrik. Du kender mig måske allerede, eller har hørt om mine andre online produkter. Jeg har for eksempel strikkebootcamp, som jeg har kørt siden 2017. Og jeg har online strikkemedlemsklub. Jeg har her lavet en 14-dage patentstrikkeskole, hvor du går fra at være begynder til at være en øvet patentstrikker. Så, men patentstrik, hvad er det? Lige nu der har jeg sådan et halsrør på, jeg har strikket i patentstrik. Og patentstrik, det minder jo på mange måder og med ribstrik. Altså sådan en ret, en vrang rib. Og her der har jeg strikket sådan noget dejligt fluffy garn og med en tråd paljetgarn med. Og som du kan se, så uanset om jeg vender det den ene vej eller den anden vej, så ser det fuldstændig ens ud. Og det er fordi, jeg har strikket patentret. Og det vil være det samme, hvis du strikkede patentvrang. De to masker, de ligner, når man strikker dem afhængig af hinanden, så ligner de hinanden fuldstændig. For at kunne strikke patentstrik rundt, så er du nødt til at kunne strikke både patentret og patentvrang. Men det er ikke sværere end at strikke almindelig ret og vrang overhovedet. Altså patentstrik er en af de, synes jeg, smukkeste strikketeknikker og en af de mere lette strikketeknikker at lære. Det, der er svært i patent, det er, hvis man har lavet en fejl og får den rettet, men det lærer vi jo selvfølgelig på kurset. Tilbage til, hvad er det, patentstrik er? Det vil jeg vise dig ved at vise to strikkeprøver. Jeg vil vise en ribstrikket strikkeprøve og en patentstrikket strikkeprøve. Men jeg vender lige kameraet en gang. Der har jeg min patentstrikkeprøve, og her der har jeg min ribstrikkeprøve. Og du kan jo ret hurtigt se, der er kæmpe stor forskel på dem. Jeg har faktisk slået det samme antal masker op og strikket på de samme pinde og med det samme garn. Og prøv nu lige at se en forskel, der er her. Patentstrikken den vokser altså og bliver meget mere vid i det, samtidig med at den stadigvæk er super elastisk og sprød. Så har jeg jo min rib her, der hvis jeg hiver meget i den, så bliver den jo ikke særlig pæn. Hvorimod patentstrikken, synes jeg, bliver ved med at være rigtig pæn, næsten uanset hvor meget du river i den. Patentstrik til forskel for almindelig ribstrik, hvor du strikker en ret, en vang, og du strikker i hver maske på pinden. Så i patentstrik, der strikker du skiftevis den ene og den anden pind. Så det vil sige, at på den første pind, så strikker du patent, og så og det er bare ved at strikke en maske og et omslag sammen. Og den næste maske, den giver du et omslag, samtidig med at du løfter masken løs af. Og så den næste maske strikker du igen patent, altså ved at strikke omslaget og masken sammen, som om du vil strikke ret sammen. Patent ret, det er altså omslag og ret maske sammen. Og så slå om og løs af. Patent ret. Og omslaget og masken, man løfter løs af, det er jo den, der så ser sådan her ud, når du strikker den næste gang. Så derfor så strikker man bare hver anden maske, mens at den anden maske så bliver løftet løs af sammen med et omslag. Det er i virkeligheden super, super let, og det her, det er det, der hedder patentret. Og til at starte med, når man strikker patent, ser det hele helt forkert ud. Man skal strikke omkring en 6-8 pinde, før det ser rigtigt ud. Og den her skift med, at man hele tiden strikker den ene maske og springer den næste over, det er altså det, der gør, at man får det her patentmønster. Men det betyder også, at du faktisk for at skal strikke en hel pind eller en hel omgang, så er du faktisk nødt til at strikke to pinde eller to
omgange. I patentbasis i den første uge arbejder vi med at strikke frem og tilbage på pindene. Og vi øver nogle indtagninger og udtagninger, og vi øver ret og vrang. I den anden uge, der går vi i gang med at strikke rundt. Vi strikker tofarvet patent, vi strikker patent med snoninger og forskellige patentmønstre. Og det er også her, vi arbejder med fejlfinding og fejlretning. Altså, hvad nu hvis man har strikket forkert? Hvordan retter man en fejl? Hvad gør man, hvis man har tabt en maske? Eller hvis man har strikket patentret der, hvor man skulle strikke patentret, hvordan kommer man tilbage og retter det? Og det er jo som sagt det, der er det allersværeste i patentstrik, det er at rette. Og jeg vil vise, hvordan at du ret hurtigt får fod på det her med at rette dine fejl og få dem rettet så hurtigt som muligt. Jeg anbefaler selvfølgelig ikke, at du sidder og retter dine fejl, når du er ude i en strikcafé og sidder med det hele i skødet, og så bliver det pludselig sådan lidt problematisk. Det letteste det er, at du tager det med hjem, laver en god kop kaffe, en god kop te, hvad du nu end drikker, et glas sodavand. Det er forskelligt, hvad vi foretrækker. Sitter der ved dit spisebord med god lys, uden forstyrrelser, og så kan du sidde der i ro og med og lave din rettelse. Og på trods af, at jeg jo som regel aldrig nogensinde bruger en hækkelnål, så i patentstrik, der foretrækker jeg at rette min fejl med en hækkelnål, for at have helt styr på det hele. Patent, det er også det, man på engelsk kalder brioche, og du har måske kun kendt det som det førhen, og det er ofte, at det bliver kaldt. For eksempel på Instagram. Steven West er jo en af dem, der er særlig kendt for at strikke patentstrik, og Nancy Machant er også hende, der ligesom har sat hele tendensen i gang med det her patentstrik her. Hun er guruen inden for patentstrik, og det er også fra hende, at jeg har lært de fleste af de teknikker, jeg kan. Jeg håber rigtig meget, at du får lyst til at være med her i mit 14-dages online strikkeskole. Det er altså i uge 26 og 27. Og hvis du ikke helt synes, at det uge 26 og 27, der er på ferie, så er det sådan, at du har det hele efterfølgende. Du har det hele, du er bare ikke med live. Jeg opretter en Facebook-gruppe til det her kursus her, der kun gælder for dem, der køber til uge 26 og 27. Det gælder altså ikke til dem, der køber efterfølgende. Der er der ikke nogen Facebook-gruppe. Men til dig, der køber her uge 26 og 27, der er der en Facebook-gruppe, og Facebook-gruppen, den holder jeg åben 5 uger efter. Sådan så at alle, der har købt, de har de her 5 uger, hvor de har mulighed for at gå tilbage og kigge i Facebook-gruppen og se på, hvad er det for nogle spørgsmål, der er blevet stillet, hvad det, jeg har svaret på. Jeg svarer kun på spørgsmål i uge 26 og 27, men i og med, at du har adgang her til gruppen, så vil der nok højst sandsynligt, hvis du har et spørgsmål, så er det højst sandsynligt allerede stillet, og så har jeg også svaret på det. Det koster 275 at deltage i det her 14-dages strikkekursus. Skynd dig at købe nu. Hvis du køber inden den 24. fredag den 24. maj, så får du også min ordbog til at strikke, så du også kan strikke engelske patentopskrifter. På engelsk hedder det jo brioche. Jeg har lavet en ordbog til dem, der køber i en fart. Tusind tak. Hej hej.